Jeg hedder Chris, og jeg arbejder hos Little Beacon. Vi arbejder med et produkt, der hedder Mobi Solutions. Og Mobi Solutions gør det, at den opdaterer virksomhedernes økonomisystem med korrekt data. Til alle de medarbejdere, som ikke arbejder inde i et økonomisystem, får de nu en IT-løsning, der gør det nemt og enkelt, ligegyldigt om man er logistikmedarbejder, produktionsmedarbejder, servicemontør eller sælger, og får adgang til det samme forretningskreditsdata som alle andre i virksomheden. Har det givet inspiration til en smagsprøve, så ring gerne til mig. Vi sætter det gerne op helt kvitterfrit til netop jeres økonomisystem.